Altså i dag, det er den 8. december 2015 kl. 22.30, og som I kan se, jeg går ind og kigger på min egen YouTube-kanal. I kan jo se alle dem, som jeg selv, hvad hedder nu, følger med i. I skal bare, altså, hvad det hedder nu. Og nu, Backsort Ape Shit, det er virkelig noget af det bedste, der overhovedet findes på YouTube lige nu. Det er nok nogle af de bedste videoer, der i virkeligheden findes. Der er virkelig meget lort og virkelig mange underlige ting på YouTube, blandt andet min egen kanal, men det her, Backsort Ape Shit, det er virkelig kunst. Det er min ven Sebastian, som I allerede kender, som står bag det. Nå, men det noget, det er overhovedet det, jeg vil tale om. Jeg sad bare og kiggede, uden at forstå, at jeg peger. Men hernede, så står jeg relaterede kanaler, og så tænker jeg, kan vide, hvad det er for noget. Hvem er det, der er? Hvem er det, jeg har noget til fælles med? Fordi jeg går rundt og tænker på, kan vide, om der også er andre, der laver sådan nogle videoer, hvor man taler om digte eller det ene eller andet. Altså, vi er jo ikke så mange. Så jeg tænkte, hvem er det? Hvad er det her for noget? Og så gik jeg lige ind og kiggede på Ida Terkelsen. Hun har så 12.000 abonnenter. Og jeg tænker, gud, hvorfor er der så mange, der ser de her videoer? Hvad går det ud på? Bare sådan, gå i det tøj, du gerne vil. Altså, er der folk, der går i tøj, som bliver tvunget, nu skal du gå med flyverdragt? Der er ingen vej udenom. Altså, hvad er det her for noget? Jeg tænker, gud, kan jeg lære noget af det? Altså, jeg får faktisk lyst til at se den her video og tænke på, jamen, jeg har lyst til at gå med det tøj, jeg har lyst til at gå med, men jeg tør bare ikke. Altså, jeg bliver tvunget til at gå med den her skjorte. Jeg har ikke lyst til at gå med den her skjorte. Så jeg tænker, hvad hvis jeg ser den her video, så tør jeg i virkeligheden gå. Men det tror jeg i virkeligheden har lyst til. Stockings og strømpebukser og det ene eller andet. Nå, men som I kan se, så har jeg allerede set den her video. Og det er bare slående. Altså, jeg fik et chok lige i starten. Jeg ved ikke, hvor højt det her kommer til at blive. Jeg håber, at det er lavt nok. Men det er bare starten. Hej, jeg er Eva Sørgelsen. Og klokken den er 16:30. Rødt! Jeg troede, jeg havde fundet på det der med at sige, hvad klokken var. Hvad sker der? Jeg troede, det var mig, der havde opfundet det der med, ja, goddag, jeg hedder Christian, det er den 8. december 2015 kl. 22.32, og så lige pludselig går man ind, og så ser jeg en anden en, der også siger det samme, og jeg tænker, gud, har hun set mine videoer? Og så er sådan, nej, det er sgu da ikke noget, jeg har fundet på, det er jo sådan noget ligesom universelt, noget som ligesom er opstået sideløbende. Gud, jeg er ikke speciel, det er i virkeligheden bare sådan en kollektiv bevidsthed, som ligesom reagerer på en og samme tid, og min YouTube-kanal og de videoer, jeg laver, er virkeligheden ligesom et symptom på tidens sygdom, der ligesom er narcissisme. Vi tror alle sammen, at vi er unikke og specielle. Vi tror alle sammen, at vi er vigtige. Og det vil sige, at vi alle sammen laver hver vores YouTube-kanal, hvor vi sidder og taler om, hvad det er, vi laver i vores egne liv. Og på den måde, så adskiller jeg mig i virkeligheden ikke. Jeg er ikke en del af løsningen, jeg er en del af problemet. Og jeg bør ikke lave flere videoer, jeg bør i virkeligheden ligesom anbefale folk bare at slukke computeren ud i naturen. Men ja... Hun virker meget sympatisk i den her, men hun gør bare én ting, jeg virkelig ikke kan lide, når man laver videoer, der går ikke så lang tid. Og jeg ved ikke helt, det er det fucking jeg er klip. Kommet hjem fra skolen, så det er sådan, nu jeg har tid til at filme, så det bliver klip. Spændende. Om jeg får det gjort i fremtiden, når jeg... Jeg ved ikke, hvor højt det er, så det, ja, det er overhovedet ikke uforret, det er fuldstændig uforret. Det der klip, der kommer et klip lige om lidt, hvor det er, det, hun laver alt med hænderne. Som jeg ellers vil starte se, på. Det klip, hvor er det klip? Jo. Jeg har lavet en guide til at klare gym. Jeg klarede ikke gym, venner. Jeg droppede ud. Det er det for noget? Hvad fanden er det for noget? Det synes jeg virkelig, det går mig virkelig på naverne, det hver gang. Og lige der, da jeg så, at hun sagde det samme, som jeg altid siger i starten af mine videoer, og grunden til, at jeg selv siger, hvad datoen er, det er sådan en gammel vane med, at da jeg begyndte at lave videoer, for min egen skyld, jeg sad selv og så det helt alene, fordi jeg ikke havde nogen at snakke med, og så var det først senere begyndt at lægge dem ud. Der vidste jeg bare ikke, hvornår jeg lavede de der videoer, så når jeg sad og så dem et halvt år senere, så vidste jeg ikke, er det her marts eller april. Jamen, så blev jeg simpelthen så deprimeret over ligesom at tænke, gud, jeg gør i virkeligheden noget, som alle de andre gør. Men så jeg det her video, så alle de her klip, og jeg synes, det er så falsk, jeg synes, det er så uoprigtigt, jeg synes, det er så rolleagtigt, ikke? Altså, hun har også gjort så pæn, kan man se, ikke? Med de der øjenbryn. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Flot frisyrer og sådan noget. Altså, hun er lækker. Jeg kunne godt. Okay, det skal jeg nok lade være med at sige nu. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, fordi jeg har ikke lyst til at være for kritisk, vel? Jeg har ikke lyst til bare at være sådan et dumt svin, der sidder og rakker ned på hende. Og så på den anden side skal jeg jo heller ikke sidde og sige alle mulige varmelige ting om hende. Og jeg ved ikke engang, hvad jeg vil med den her video. Men altså, det er bare det, alle de der klip, ikke? Altså, tænker, det er bare også, jeg har set, prøvet at finde alle mulige andre, der også laver videoer og se deres video, altså, hvad de laver, hvordan kan man gøre det her, ikke? Men alle klipper. Og så der, hvor jeg fik
du ved, modet igen og sagde noget af det, som mine videoer kan. Det jeg ikke klipper, jeg er mere oprigtig, jeg prøver ikke. Altså, jeg har jo ikke friseret mit hår, før jeg begyndte at lave den her video. Jeg har jo ikke, altså, jeg har ingen anelse om, hvordan det ser ud. Det var bare sådan, altså, så jeg bare spontant begyndte at filme det her. Og jeg tror, at grund til, at jeg overhovedet begyndte at filme det her, det er, fordi jeg skal nu til eksamen i fransk i morgen. Og så er det bare overspringshandlinger hele vejen. Nå, men ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg er gået i gang med det her rant. Altså, men ja. Så starter du på produktionsskole. Jamen det er det, ikke? Så starter du på produktionsskole, ikke? Og så sidder man bare og tænker, jeg har også gået på produktionsskole. Tilbage i 09 gik jeg på medieskolen i Lyngby. Og så tænkte jeg, det er sgu da ikke noget at lave en video om. Altså, jeg var bare sådan, og nu er jeg startet ude på Københavns, eller noget, ude på medieskolen i Lyngby. Jeg sad ikke lave en video om, hvordan det er at gå det, ikke? Fordi, altså, jeg mener, hvorfor sidde og se sådan en video? Jeg forstår det virkelig ikke. Hvorfor se mine videoer? Lige pludselig bliver jeg sådan helt trist og tænker, ud, bør jeg overhovedet lave flere videoer? Hvor jeg ikke bare stoppe det her vanvittigt, ikke? Fordi at jeg er jo ikke speciel. Der er jo ikke rigtig nogen grund til ligesom at følge med det, jeg laver i virkeligheden. Man kan jo bare selv begynde at lave sin egen YouTube-kanal og lave sin egen videoer. I bør lave jeres egen videoer, fordi I er i virkeligheden mere interessante, end jeg er. Og det er det, der er ligesom udgangspunktet. Vi alle som tror, at vi er interessante, men det er vi i virkeligheden ikke. Eller jo, I er, men det er mig, der ikke er. Altså, det er min påstand, at der er ingen grund til at følge med i, hvad jeg laver. Der er ikke nogen grund til at følge med i, hvad Ida Terkelsen laver. Altså, man bør hellere gå ud og leve sit eget liv og gøre de ting, man selv har lyst til, i stedet for ligesom passivt sidde og, du ved, tale om en, der hun er droppet ud af efterskole, droppet ud af gymnasiet, og hun starter på produktionsskole. Jeg forstår ikke ligesom pointen med at lave de der videoer, fordi det er så banalt. Altså, jeg kan også lave en video, hvor jeg siger, okay, nu har jeg lige skiftet mine underbukser, ikke? Og så står jeg i 10 minutter og taler om det, eller så var jeg lige nede i Netto i dag, så købte jeg bananer til 5 kroner, ikke? Altså, det var bare 10 bananer for 5 kroner, rigtig godt. Altså, det der banale, jeg forstår det ikke. Altså, man må i det mindste lave nogle videoer, der adskiller sig på en eller anden måde, om det så er kritisk, eller originalt, eller oprigtigt, eller sådan noget. Jeg synes bare, der er så mange videoer, der minder om hinanden. Og det er så derover, at jeg begynder at tænke på, hvorfor laver jeg overhovedet selv videoer? Og hvorfor, hvad bidrager jeg selv med i forhold til det? Hvorfor kan jeg ikke bare lade være? Altså, jeg kan også bare lade være med at lave videoer, og så ligesom sige, okay, så overlader jeg det til alle mulige andre, at lave videoer, som er spændende og interessante. Men det er der bare ikke. Jeg synes ikke, der er så mange, der laver de videoer, jeg laver. I Danmark, så det kan også ske, at det er over i USA, så der er alle mulige andre, der laver noget lignende og sådan noget. Jeg har bare ikke lige opdaget dem endnu. Jeg fandt det på et tidspunkt en, der taler om H.P. Lovecraft, som er nok det tætteste, jeg kommer på en, jeg kender, som også laver sådan en video, eller det jeg gør. Nu kan jeg jo ikke, hvad hedder han nu? Nu kommer vi til The Weird Side of... Ja, Willem Pockmer, det er en af mine kollegaer, og så kan vi se, han er... Ja, han ser lidt speciel ud og sådan noget, og så kan vi ligesom se, altså han, hvad han er i sit ydre, er jeg i mit indre, kan vi så sige. Men det er en af mine yndlings. Jeg abonnerer ikke længere på ham, fordi han, det er blevet lidt vildt. Ja, det er den eneste, altså udover, hvad hedder Kenneth Stigte, og Martin Knabe er også lige begyndt at... Jeg ved ikke, hvordan, desværre Martin, jeg ved ikke, hvordan man udtaler dit efternavn, men du er også begyndt at lave en YouTube-kanal med Digte. Så vi er tre, og Henrik S. Holm følger også med i. Og så Willem Pockmeyer, som jeg følger med en gang imellem, han talte om sådan lidt langsomt, eller... Ja, det var ikke meningen, at vi skulle se det. Men ham har jeg fulgt lidt med i, ellers ved jeg ikke rigtig så meget, så vi må... Jeg ved det ikke. Hvis ikke andet, så må vi jo prøve at skabe det alternativ til den der pop-virkelighed i det Terkelsen. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke meningen med det der. Altså, også bare det der, hvordan er der 12.000, der ser det der? Hvordan er der 12.000 mennesker, der tænker, gud, produktionsskole, hvad er det for noget, ikke? Når det i virkeligheden bare er lige til. Altså, jeg forstår ikke, der er 12.000 mennesker, der sidder og kigger på, at hun lever sit fuldstændig banale liv, i stedet for at tage ud og leve deres eget, ikke? Jeg forstår det ikke. Altså, igen, jeg ved ikke engang, hvad jeg selv kan være. Jeg har lige, du ved, taget min skjorte på. Det var en stor oplevelse for mig, at knapperne, altså, hvor banalt kan det blive? Hvad er meningen med det? Altså, så hvis der er noget som helst, jeg har lært af det her, det er for det første, at jeg laver overspringshandlinger, når jeg skal til eksamen. Det gør vi jo alle sammen. Det er ikke, fordi det er mig, der er speciel. Det er ikke mig, der gør noget seværdigt. Der er ikke nogen grund til at se den her video eller følge med, fordi at det ikke er noget i sig selv at være sådan eksamensnervøs i den forstand. Hvis der er noget, jeg har lært, så er det, at man skal i hvert fald prøve at måske lave et eller andet underligt, lave et eller andet, der bryder de der konventioner, i stedet for altid at lave de der videoer med alle de der klip.
Jeg synes bare, der er så mange videoer, der ligner hinanden, både i form og indhold. Hvordan folk ser ud, og hvordan de taler, hvordan videoerne er blevet klippet. Altså, jeg skal prøve at lave et eller andet, der er lidt anderledes. Altså for eksempel, altså Backsort Ape Shit, ikke? Som jeg synes er nok en af den bedste, måske i virkeligheden den, en af de allerbedste YouTube-kanaler overhovedet. Og jeg synes virkelig, at det er spændende at se. Jeg kan lige prøve at se. Altså, det her, det er kunst. Det er Sebastian, når han er bedst. I går alle sammen gå ind og abonnere på den her kanal. Det er virkelig godt. Jeg skal lige ned og sige, at du kan lide det her. Det er simpelthen så godt, det der. Det er derfor, YouTube eksisterer. Altså, det synes jeg virkelig, det er simpelthen. Jeg elsker mærkelige ting. Jeg elsker simpelthen bare, når det er underligt, ikke? Altså, jeg ved ikke, hvad det er. Det er godt. Jamen, Sebastian, han ved, hvordan man skal lave videoer. Nu ser jeg en, du er ikke på YouTube, og så ser jeg mig, der sidder og ser en video på YouTube. Okay, så er det. Ja, det er jo deres tid til din medicin. Ikke snart, hvis du er psykiater. Ja. Ja. Har du så bedst? Der er den helt anden. Jeg elsker også noget. Jeg skal også være med til nogle af de der videoer. Det kan simpelthen være så fedt at være med til det der. Fordi det er bare en berigelse af verden. Det er bare en berigelse af alt her. Ja. Nå, men I skal nok selv sidde og se det. Det er jo lidt stenet at se mig, der sidder og ser en video. Og så sidder I og ser videoen. Det er virkelig. Altså, hvis der er én ting, man skal gøre her i livet, så er det at være bindegalt og lave en mulig mærkelig ting. Og på den måde er jeg faktisk også meget skuffet over de videoer, jeg laver. De er simpelthen ikke underlige nok. Jeg er nødt til at være endnu mere mig selv. Jeg er nødt til virkelig at åbne mig op og lave nogle videoer, der er så meget mig selv, at folk begynder at flygte. Altså, det må være udgangspunktet. Det er bare, jeg vil prøve at spænde. Nej, hvad er det genialt? Ikke også? Det er så til at udkomme, hvad er det der? Ja, der er sgu mange psykopater rundt. Ej, hvor er psykopater? Hvad er det, der er slange? Giv mig et slag i hovedet. Hvad? Så brænd der? Ej, nu skal du forstå det. Det var sådan... Ja, det er godt. Ej, det er godt. Nå, men det var bare mit rant. Men jeg synes bare virkelig, man skal smadre det hele. Og jeg bare... Gør noget, der er lidt andet, i stedet for det der klip, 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 og sådan noget. Prøv. Ja. Ja, okay. Jeg skal til eksamen i fransk i morgen. Det er, hvad jeg skal se at læse lidt op til det. Ja. Hej. Men jeg mener virkelig det der med, at altså, der er ikke nogen grund til at tænke, altså, for eksempel det, der irriterer mig måske i virkeligheden allermest med hende der Ida Terkelsen, og det er det, der er nok pointen med min video, det er, at hun ligesom selv sidder og tænker, at det her, det er virkelig spændende, det er virkelig unikt, at jeg er droppet ud af gymnasiet, og nu er jeg startet til at produktionsskole, og det her produktionsskole er virkelig spændende, det er virkelig unikt, at tænke, at jeg gør sådan noget. Mens i virkeligheden er det jo super banalt, og jeg kan ikke forstå, at der er 12.000 mennesker, der sidder og ser det, og tænker, wow, hvor er det spændende, hvor er det specielt, at hun er startet på den her produktionsskole. Mens jeg bare tænker, at jeg har selv gået på produktionsskole, det er jo ikke noget specielt, det er jo helt almindeligt, ikke? Og det er det, jeg bare tænker, sammenlignet med, at man kan stå og skifte sin underbuks og lave en video med det, ikke? Altså, det er jo så banalt, og det der irriterer mig, ikke? Altså, hvorfor er de der 12.000 mennesker, hvorfor tager de ikke bare ud og lever deres eget liv, i stedet for at se sådan nogle dybt banale videoer? Og det er så det, jeg lige pludselig begynder at tænke på, gud, hvad med mig selv? Hvad med mine videoer? Altså, der er jo ikke rigtig nogen grund til ligesom at følge med i det, jeg laver, fordi jeg er jo i grunden heller ikke selv særlig speciel eller unik på den måde. Og det er derfor, jeg tænker, at jeg er jo ikke bedre, end hun er. Altså, jeg sidder også selv og tænker, at jeg render rundt i min egen lille verden, jeg skriver de her digtsamlinger, og jeg kan noget særligt. Men så er det også bare det der med, at det kan jeg måske i virkeligheden ikke. Ikke? Altså, og illusionen præster, og jeg tænker, gud, er der nogen grund til at se de videoer, jeg lægger ud? Ikke? Altså, og adskiller jeg mig overhovedet fra den der narcissisme, der hersker? Og det er så der, hvor jeg virkelig begynder at komme i krise i forhold til, ligesom, er der, giver der overhovedet nogen mening, at jeg lægger de her videoer ud? Og det er så der, hvor jeg alligevel tænker, at i det mindste, så mine videoer kan noget andet end så mange andre. Jeg ganske ikke klipper i, hvad jeg siger, og jeg heller ikke, du ved, ordner mit hår og det ene eller det andet.
Og så tænker jeg, at jeg er nødt til at være endnu mere mærkelig i forhold til det video, jeg laver. Og det er så der, hvor jeg bliver inspireret af Sebastians lille kanal, Backsort Ape Shit, som jeg synes, det er fantastisk. Altså, den her video er fuldstændig løsrevet mening, men der er stadig en stemning over det, vi kan lige se lidt mere. Det her er min inspirationskilde, det er mit drug, det er det, jeg har brug for at se, for at lave endnu flere YouTube-videoer i fremtiden. Nej, ikke YouTube-videoer. Det er godt, det her. Det er bare, der er ikke noget kronologi i det, det er bare sådan virkelig værd. Ej, for brugstykopater. Så gentages det bare, ej, det er godt, det skal jeg så. Det er, jeg er nødt til at tage, at nu er det snart 2016, jeg er nødt til at få noget nyt liv ind i de her, i den her YouTube-kanal, min YouTube-video. Jeg er nødt til at få hænderne dybt ned i farsen, og virkelig prøve at lave noget, der er anderledes, noget andet end det, jeg plejer at gøre. Det skal blive endnu vildere, endnu mærkeligere, tage nogle chancer, løbe nogle risici. Og nu kan jeg også sige, at nu har jeg 107 abonnenter herinde, og det synes jeg er 107, eller måske 105 abonnenter for mange. Der er masser, der kan ryge svinget, og så må jeg hellere prøve at lave noget, der er virkelig underligt, og så se, hvor mange der bliver tilbage, når det bliver 2017, selvom nu er vi kommet ned på 40. Vi kan bare skære endnu mere fra. Okay, det må være mit mål. Så, men I må have det godt derude i hvert fald, og så ønsker jeg held med at få skiftet underbukserne. Det kan jo være svært en gang imellem, men I må bare lykkes med, hvad I kan kaste med. Og så, ja, god jul og godt nytår. Hej hej.